Grønlands første beboere stammer fra arktiske jægerfolk, der kom for ca. 4.500 år siden i små flokke og forsvandt igen efter kortere eller længere tid. Landet var derfor ubeboet i perioder. Grønlænderne Kalaallit nedstammer fra inuitfolk, der kom for ca. 800-900 år siden fra Canada. I 985 udvandrede en gruppe islandske bønder, omkring 300-500 mennesker, til Grønland, hvor de slog sig ned i fjorde, blandt andet omkring Nuuk. Klimaet var dengang varmere og velegnet til nordboernes landsbrugskultur med får og geder. Derudover drev de fangst og jagt. En klimaforværring i 1200-1300-tallet gjorde det svært at drive landbrug, så nordbeboerne forsvandt. I 1500-tallet begyndte europæerne at besejle Nordatlanten. Grønland fik jævnligt besøg i de følgende århundreder, først af opdagelsesrejsende og senere af hvalfangere. I 1600-1700-tallet øges befolkningen i landets sydlige del, hvor hollandske hvalfangere slog sig ned, efterfulgt af dansk-norske kolonister i år 1721. I perioden fandt en ny indvandring sted fra Canada ind i det folketomme nordvestlige Grønland ved Thule. På Grønland handlede religionen om, at man ikke måtte fornærme guderne og fangstdyrene. Hvis grønlænderne ikke havde respekt for guderne og dyrene, ville fangsten mislykkes. I Grønland troede man på 2 dødsriger. Det ene dødsrige var i himlen, og der var det trist og uselt og kun for fangstdyr, og det andet dødsrige var under havet, som var et dejligt sted med masser af fangstdyr. Hvis man døde i havet eller i barselssengen, kom man til dødsriget i havet. Døde man andre steder, havnede man i det triste rige i himlen. I 982 ankom vikingen Erik den Røde til Grønland med sin søn Leif Eriksen. Leif var ham, som bragte kristendom til Grønland, og det var ham, som byggede de første kirker. Vikingerne forsvandt 500 år senere, og de tog kristendommen med sig, da grønlænderne ikke troede på kristendommen mere. I 1721 ankom præsten Hans Egede til Grønland. Han forsøgte at gøre grønlænderne kristne. Der var bare et problem forbundet med dette. Hans Egede kunne ikke tale grønlandsk. Efter et stykke tid lærte han sproget, og det lykkedes ham at omvende nogle få grønlændere til kristendommen. I 1733 kom 3 missionærer til Grønland, og det var herrnhuter, og herrnhuternes kristendom var ikke den samme som Hans Egedes, så de blev uvenner. I 1901 rejste herrnhuterne væk fra Grønland, og den danske stat fik herrnhuternes kirke. Hans Egede og herrnhuterne gjorde mange Grønland kristne, men det var langt fra dem alle, som konverterede. Den sidste hedning i Grønland blev først døbt i 1934, og derfra var hele Grønland blevet et kristent land. Inuitter er en fælles betegnelse for en række arktiske folkeslag, der nedstammer fra Thule-kulturen. På Grønland tilhører de inuitiske folkeslag Kalaallit-folket, og samtidig stammer ordet inuit for inuitut og betyder menneskene. De første palæoeskimoer menes at stamme fra Asien, hvorfra de første inuitiske stammer vandrede over Beringstrædet til Alaska og videre til de nordlige kanadiske øer, hvorfra de formodentlig omkring år 2500 f.Kr. i gode klimaperioder vandrede over det snævre stræde til Inglefield land i nordøstgrønland. Inuitterne levede som et jægerfolk, og mange af deres redskaber og jagtmetoder benyttes stadig den dag i dag på Grønland. De var blandt andet grundlæggerne bag både kajakken, kasteharpunen, igloen, hundeslæden og det trærindede laksespyd. Grundet landets klimatiske forhold lærte inuitterne at tilpasse deres jagtmetoder efter sæsonerne. Om sommeren jagtede de rener og fiskede efter laks på land, imens de om vinteren jagtede sæler fra havisen af. Denne tilpasning fandt også sted med henblik på den måde, de boede på. Om sommeren var det muligt for dem at bo i telte, som bestod af lange teltstænger af træ og en dug af sælskind, imens de om vinteren var bosat i snehytter, bedre kendt som igloer. Inden for religion er der en fortælling om, hvordan deres tro er, hvis der er en, der dør i fællesskabet. Fortællingen er om en gammel dame, som bliver syg og hoster blod op. Hun vil ikke leve mere, så hun beder manden i hytten, som er en svigersøn, om at hænge reb op, og så klarer hun resten selv. Hun hænger sig selv. Behandlingen af livet har en bestemt rækkefølge. Hun skal til at starte med at pakkes ind i skind sammen med hendes ejendele. Dem, som skal pakke hende sammen, er en enke og en lille pige. Alle, der bor i hytten, skal så ligge sammen med livet i 5 dage, men de sover med knive under hovedpuden for at forsvare sig mod sjælen fra livet. Efter 5 dage tages livet ud igennem et lille hul i væggen og skal ud og begraves. Alle besøgte graven og går helt amok i 5 dage, og efter 5 dage er det normalt igen. Grunden til, at damen begår selvmord, er fordi, at hvis man er belastning for familien, så var det dengang okay at begå selvmord. Det var faktisk for at skåne familien og samfundet, hvor i modsat kristendommen, der er det Gud, der har skabt en, så det er Gud, der skal tage livet af en. Hvis du begår selvmord,
i kristendommen kommer du ikke i himlen. Grunden til, at det er enke og en lille pige, der skal pakke livet, er fordi enken allerede er smittet med dødsmane, fordi at hendes mand er død. Så det er derfor, for at skåne de andre ikke bliver smittet. Den lille pige, fordi de mener, at børn ikke har fået sjæle, og fordi at det gør de først, når de bliver 4 år, og så skal børnene også lære, at der er vejen igennem livet. Livet skal ligge i 5 dage, fordi det tager 5 dage for sjælen at komme videre til sjælehimlen, og grunden til, at de sover med knive, er fordi sjælen kan være farlig. De 5 dage, det går amok i graven, er fordi man har sørget over det 5 dage, og så skal man komme videre. Også fordi, så folk ikke ender i et sort hul, fordi hvis folk sker, så yder du ikke noget til samfundet. Og så ender med også at begå selvmord. Og så bliver det en ond cirkel. I 1734 kom en jysk handelsmand og godsejer, Jakob Severin, ville gerne overtage handlen og anlægge i Grønland. Men på grund af konkurrencen med hvalfangerne magtede han ikke mere i 1750. 3 tyske fætre forsøgte ligesom Ede at missionere, men for dem var det ikke lærdom og teologi, for dem drejede det om personlig tro og fromhed. De 3 fætre fik det flere hundrede og klarede sig langt bedre end Ede. I kolonitiden var talrige børn af danske fædre, og disse børn stod med et hvert ben i hvert samfund og kunne ikke finde sig til rette. Man indførte en lov, der gjorde, at danske mænd ikke måtte indgå ægteskaber med grønlændere. Omkring 1807 kom Danmark i krig med England, og det betød, at færre danske handelsskibe kunne komme til Grønland. Grønland handlede sammen med englænderne, men måtte alligevel klare sig selv. De manglede våben og redskaber, hvilket medførte en folkevandring fra syd mod nord. Årene efter 1814 blev Grønland hos Danmark. Svenskerne ville ikke have landet, og Norge blev ikke engang spurgt. Krigen satte Grønland årtier tilbage i dets udvikling. Befolkningen var fattig, og missionærer havde mistet deres autoritet. Danmark var kommet i dyb gæld. Der fandtes ikke nogen lov på Grønland, kun hvis det var alvorlige forbrydelser, som trådte myndighederne ind. Grønlands eget retssystem var gået i opløsning. Grønland ønskede at civilisere og ville igennem en frihandel. Pengene var, at frihandel skulle forbedre oplysninger, sundhed, boliger osv. Direktøren for KGH mente, at frihandel for Grønland ville være skadeligt, hvis Grønland blev udnyttet. I 1846 fik man oprettet forstanderskabet, der betød, at en del fangers indtægt skulle gå til forstanderskabet. De knap 1000 fanger skulle forsørge 8-9.000 andre landmænd, mens også hele den danske administration og besejling herunder de mange ansatte i Danmark. Grønland blev fortsat plukket af folkestyret. I 1920'erne var det i Sydgrønland mangel på sæler, men i stedet var der mange torsk. Her begyndte man fiskeerhvervet. Førhen var det dårligt at være fisker, men pludselig blev en god mulighed for at tjene penge. Under 2. verdenskrig i 1939 fik Grønland støtte fra USA. Grønland gav USA lov til at bygge flyvestationer og militærbaser i Grønland. Under 2. verdenskrig kunne danske skibe ikke sejle til Grønland, da tyske ubåde sænkede alle de handelsskibe, de kunne få ram på. Derfor fik Grønland hjælp og forsyninger fra USA, som skulle være nok til 2 års forbrug. Grønland betalte USA tilbage med kryolit, som var et vigtigt råstof i krigsindustrien. I 1941 lavede Grønland og Danmark en forsvarsaftale med USA. Den hed Grønlands traktaten. Derudover oprettede man også en militærpatrulje. Patruljen bestod af danske og norske fangstmænd, som fik militær rang og uniform. De skulle holde øje med tysk aktivitet ved de nordøstgrønlandske kystområder. Tyskerne forsøgte nemlig at oprette stationer rundt omkring i Grønland, men de blev hurtigt opdaget og nedkæmpet. Krigen bekræftede nemlig, at Grønland ikke kun kunne nøjes med at forbinde sig til Danmark, men også blev nødt til at have kontakt til andre lande. Under krigen havde Grønland en god økonomi for udvinding af kryolit og torskefiskeri. Sælfangst og fåreavl gav også et godt udbytte. Forbruget steg, da grønlænderne gennem amerikanske kataloger kunne bestille varer fra et kæmpe sortiment. Efter krigen ville Grønland gerne stå på egen ben og være selvstændige, men det gik ikke så godt. Befolkningen steg, og det betød, at der måtte skabes flere erhverv og bedre uddannelsessystemer. I 1946 fik kvinderne valgret og valgbarhed. I 1948 skulle grønlænderne stemme om monopolets ophævelse. De stemte ja, og en kommission på 16 medlemmer lavede en lov, der kaldes
ny ordning i Grønland. Hovedformålet var at udvikle Grønland hurtigt, økonomisk, socialt og kulturelt. G50 var en betænkning, der udkom i 1950, og den indeholdt en handlingsplan for nyordningspolitikken. Målsætningen var at bringe det grønlandske samfund på højde med det danske samfund, så de indførte samme økonomiske system, samme borgerlige rettigheder og samme levestandard. Handlingsplanen for nyordningspolitikken kan beskrives punktvis på følgende måde. Der skulle etableres et privat handelskompagni, der skulle afløse KGH, Kongen i Grønlandske Handel, nu KNI. Der skulle gives adgang for danske fiskeriselskaber og erhvervsvirksomheder. Der skulle foretages videnskabelige undersøgelser for at kortlægge mulighederne for udnyttelsen af den grønlandske undergrund, samt mulighederne for fremtidig udnyttelse af vandkraft. Kontakten mellem den grønlandske og danske befolkning skulle udbygges og styrkes blandt andet via grønlandske repræsentanter i den danske rigsdag, samt i intensivisering af undervisning i det danske sprog med dansksproget folkeskoleundervisning som enemål. Sundhedsvæsenet samt administrationen i Grønland skulle udbygges og forbedres. Der skulle iværksættes en omfattende oplysningskampagne for at højne den grønlandske befolknings viden om erhvervssektorernes kulturelle område samt deres moral. Formålet med G50 var at udvikle den grønlandske økonomi baseret på det private erhvervsliv. Statslige aktiviteter blev indskrænket til kun at omfatte infrastrukturelle anlæg, og den danske kapital blev opfordret til at nedsætte sig i området. På baggrund af de udvikling, der opstod med G50, fulgte G60. G60-missionens opgave var at gennemgå de politiske, økonomiske og administrative forhold i Grønland. G50 hovedpunkter bag planen var blandt andet forøgelse af beskæftigelse, stærkere koncentration om de bedst egnede byer, effektivisering af erhvervene, uddannelse højt prioriteres og øgning af borgerlig byggeri. Grønland er et land præget af dårlig økonomi. Årsagen til den økonomiske tilstand bunder fra de store historiske omvæltninger, der har forlangt, at befolkningen på meget kort tid har skulle opgive en 1000 år gammel kultur med fangererhvervet og familien i centrum og træde direkte ind i det senmoderne samfund med krav om individuel selvudvikling, egen refleksion og tilpasning til en lønmodtagerkultur. I dag er Grønlands økonomi stærkt afhængig af tilskud udefra. De modtager bloktilskud og refusioner fra Danmark og en yderligere tilskud fra EU på ca. 4,7 milliarder kroner om året. Uden disse tilskud vil landet ende i økonomisk rabundus. Landets største indtægtskilde er fiskeindustrien, men selv denne indtægt er svingende afhængig ud fra, om prisen på fisk falder eller stiger. Men trods landet kun lige kan få det til at svinge rundt med de forskellige bidrag, de modtager, har de alligevel et håb og en drøm om, hvordan deres lands udvikling skal se ud i fremtiden. Grønlænderne drømmer om at skabe en bonanza-økonomi baseret på brydning af mineraler i en række miner og udvinding af olie og gas, og den nødvendige undergrund for dette projekt besidder landet. Deres undergrund er spækket med alt fra sjældne jordarter, guld, zink, jern, rubiner og andre rigdomme, men deres mål ligger desværre ikke lige rundt om hjørnet. Der blev dog i 2015 åbnet en lille kanadisk ejet rubinmine ved Fiskenæsset syd for Nuuk, men herfra er der ingen planer for de kommende år. På det politiske plan har landet dog haft en smule medgang, da det længe har ønsket at være selvstændige, og dette er de der også blevet. De har dog grundet deres økonomiske forhold ikke været i stand til at stå fuldkommen på egne ben endnu. Der er mange udfordringer for de grønlandske politikere i den nye regering og parlamentet, da der er store omvæltninger, de står overfor efter 35 år med hjemmestyre og nu er selvstyre, og det er tvivlsomt, om Grønland inden for en overskuelig fremtid får en selvbærende økonomi. Selvmordsraten på Grønland er en af de højeste på verdensplan. Det grønlandske samfund har ændret sig væsentligt siden den dansk-norske kolonisation i 1721, men den største ændring i den grønlandske kultur skete i den postkoloniale periode efter 1953, hvor assimilationen havde stor indflydelse i deres politik. I sådanne situationer bliver der tale om kulturforandringer, som frembyder en række problemer forskelligt fra dem, der er forbundet med den første kulturindlæring. Med den politik, der blev ført i landet, blev en opposition født, og en ny grønlandsk identitet opstod i både det kulturelle og det politiske liv op gennem 1970'erne.
I 1960'erne blev det grønlandske samfund klasse- og holdningsdelt efter, om man var for eller imod den danske assimilationspolitik. Grønlændere under uddannelse i Danmark blev mere radikale i deres holdninger og krævede en mere selvstændig politisk udvikling i Grønland. De grønlandske studerende i Danmark fulgte med danske ideologiske strømninger som ungdomsoprøret og antiimperialismen. Man vendte sig imod den tidligere kolonistat Danmark. Med disse store ændringer i landet fulgte selvmordsraten med. Fra perioden 1975 til 1989 steg tallene af selvmord blandt mænd voldsomt. For kvindernes vedkommende var der tale om en mere jævn stigning i perioden, dog kun med en fjerdedel af mændenes antal. Der er 3 mandlige selvmordere for hver kvinde. Begrundelsen for denne voldsomme stigning kommer til udtryk gennem flere forskellige faktorer, men beskrives således. Overgangen fra det traditionelle til det moderne samfund tolkes som en vigtig faktor, der bringer individet i en mere eller mindre sårbar position. Hvis der hertil kommer en personlig krise, f.eks. kærestebrud, og direkte inspiration for andres selvmord, kan den unge vælge at indtage alkohol og med beroelsen give sig selv lov til at begå selvmord. Men det hedder videre, at det moderne selvmord er hverken klart i motiv eller med hensyn til beslutningen. Det er snarere præget af en voldsom aggressivitet eller af opgiven, udvejsløshed, mangel på handlemuligheder over for problemerne. Den grønlandske historie indeholder store omvæltninger, der forlangt af befolkningen på meget kort tid har skulle opgive en årtusind gammel kultur med fangererhvervet og familien i centrum og træde direkte ind i det senmoderne samfund med krav om individuel selvudvikling, egen refleksion og tilpasning til en modtagerkultur. Det er derfor det krav om den voldsomme kulturpasning, som er vanskelig at realisere over få generationer, der får grønlænderne til at vælge selvmord som en konfliktløsning, og som er årsagen til de mange selvmord i landet. Det moderne Grønland fortæller om Grønlands nyere historie, om et folk, der er gået fra fangerkultur til en moderne nation, og et land, der har foretaget enorme ændringer som dansk koloni over hjemmestyre til selvstyre. Det, der kendetegner det moderne samfund, er, at samfundets produktion bliver industrialiseret, og at den grønlandske industri skal være voksende. Dette projekt tog form i 1950'erne og 1960'erne. En industrialisering indebærer, at størstedelen af landet bliver lønmodtagere og arbejder med at forarbejde råvarer ved hjælp af maskiner. Denne industrialisering indebærer dog ikke kun en voksende industri, men derudover også erhvervsændringer og voksende urbanisering. I 1950'erne var grønlænderne stadig hovedsageligt beskæftiget med fangst og fiskeri, men dette ændrede sig op igennem 1960'erne og 70'erne, hvor fiskeriet i højere og højere grad blev industrialiseret og effektiviseret. Dette skete ved, at grønlænderne i højere grad benyttede sig af maskiner og brændstoffer til forarbejde og produktion af varer. Derudover fik flere og flere grønlændere arbejde i andre brancher, såsom byggebranchen, servicesektoren og den offentlige sektor. Urbaniseringen slog igennem på Grønland i perioden 1950'erne til 1970'erne, hvor folk flyttede fra byer til de største grønlandske byer. Dertil blev der bygget skoler, hospitaler og huse. De erhvervsændringer landet stod overfor omhandlede at flytte deres beskæftigelse fra det primære erhverv til det sekundære erhverv. Dette indebar, at grønlænderne skulle gå fra at frembringe råstoffer og f.eks. fangst af råvarer som hellefisk og rejer til råvarerne i stedet for at skulle forarbejdes på en fiskefabrik, og dette tog for alvor fart i 1920'erne, hvor fiskeri overhalede det traditionelle fangererhverv som grønlændernes hovedbeskæftigelse. Både erhvervsudvikling, industrialisering og urbanisering var i høj grad politisk styret af den danske regering, og i februar 1950 afleverede den store Grønlands Kommission en række indstillinger, der gik under navnet G50. Disse indstillinger ændrede infrastrukturen i de grønlandske byer, og op gennem 1960'erne, hvor der blandt andet blev bygget veje, havneanlæg, vandværker og værksteder. Dertil blev åbenvandsbyerne udviklet, fordi havet ikke fryste is i vinterperioden, og dette betød, at en handel kunne gennemføres herfra hele året rundt.